Ja. Det var mig, der fik ideen, så ringer til Søren. Nej, det var ikke, det var. Og så sagde jeg til Søren, prøv lige at sætte dig. Altså, vi tænkte bare, da vi i sin tid lavede sangen, så tænkte vi, at det var sådan en vanvittig fed køresang. Det bare, det må være dejligt at høre en bil om aftenen, når man ligger og kører. Det er bilen. Kommer til at rykke lidt rundt på det, men meningen er simpelthen, at man får så mange skud og så mange vinkler herinde som muligt. Jeg flipper den lige. Så kan I se, hvordan Søren han kører nu. Han kører rigtig godt med mig. Så ja. Den her. Åh, ja. Hvad satan sker der? Sindssygt fedt tider. Vi fik allerede nogle gode ting i kassen i dagslys, men jeg synes, det er først nu her om aftenen, at det er blevet rigtig fedt. Og hvad siger du til det? Synes du ikke, der er meget godt? Jeg tror, der er rigtig mange fede små klip. Hvorfor så ikke skyde en bil? Hvorfor så ikke lave den? Det er sådan både en intim stemning, der er både sådan en klubbet intim stemning over tracket, og så er der sådan der er også noget liv i den, og det er sgu meget kendetegn for sådan en bil der. Og jeg synes, man kan skabe den der atmosfære, som vi har tænkt på, ikke? Med at få en masse sjove mennesker med i bag. Ja, fordi ideen gik så lidt fra, at man havde den her køretur, den her vibe med os, der sidder på førersæderne og kører derudad. Men så kom ideen til med, men det kunne være sjovt at fylde den her bil op. Og fylde bilen op med masser af sjove mennesker. Der er sådan noget fedt lys i bilen. Og lys, det er bare fedt. Når lys fungerer, så er det fedt. Vi har en lampe her, som falder lidt på gulvet. Og så har vi oplyst om bagen. Og så er der bare noget farvet plastik ovenpå lysene. Og så bytter vi dem skal bare lidt rundt, så der er lidt forskel. Men det ser sindssygt fedt ud. Perfekt! Nej! Det var vildt! Ja! Ja! High five! Hej, hvor er I så høj, mand! Tusind tak! Tusind tak! Tak, fordi I var med! Tak! Kæft, det var heldigt, at politiet ikke havde været med mig.